Hej alle sammen og velkommen til denne her video. Lige nu er Sofia og Malle kommet hjem på skole, og vi går i gang med at lave en video til jer. Jeg tror, Sofia har opdaget, at der er kage i huset. Så det er cowboybukser. Det er altså ikke cowboybukser, det her. Jo, det er. Nej, det er sådan noget blødt joggingbukser. Ja, men kan du se det nede? Det er altså ikke joggingbukser, eller hvad sagde du, joggingbukser? Altså, sagde du ikke cowboybukser? Det der er cowboybukser. Nej, men ikke cowboybukser, men trompetbukser. Åh ja, det er lidt trompet. Det er rigtigt, men stoffet kan du godt mærke. Dine er cupboardbukser. Jeg mener altså også... Du mener trompetbukser. Ja, men det er også, jeg har da også, det er bare lidt andet. Ja, men det er rigtigt, det er trompetbukser. Mm. Er det kage, du leder efter? Nej, altså det er det. Men grunden til, at du valgte dem der, det er fordi, jeg havde dem. Om det var fordi, du havde dem? Nej. Det jeg mener er sådan... Har du sådan købt det, fordi jeg er så begyndt at gå med sådan noget? Ja, jeg vil gerne være wannabe dig. Okay. Det er ikke helt rigtigt. Jeg synes bare, det er lang tid siden, jeg har købt den. Jeg tror faktisk, det er ikke wannabe mig. Jo, jeg vil gerne være wannabe Sofia. Synes, du har en god stil, Sofia, men jeg har haft de her bukser i lang tid. Men jeg kan så også godt de trompetbukser. Jeg synes, de er så fede. Oh. Ja, dine er fede. Dine er bare sådan lidt mere trompetagtige. Ja. De er fede, Sofia, men det er altså ikke mig, der har købt kage. Hvem så? Det er far, der har været hos farmor og farfar i dag. Ja. Og hjælp farfar med hans Chromecast. Og så sagde farmor og farfar, vi ved, Sofia elsker kage. Vil I ikke lige til den her med hjem? Ej, det tror jeg ikke helt, de sagde. Nej, de sagde, vi ikke tager kage med hjem til familien. Sådan tror jeg, det var. Så, men Sofia, jeg tænker, når du får lyst så tid, når du er færdig med at spise, kan vi lige kigge på dit værelse, for du har godt nok ryddet flot op. Mhm. Wow. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Mads, ja. Sofia, har altid lige hørt den lyden på Malles værelse. Nå, for søren, så må jeg da se, hvad det er. Sofia, lad os se, hvad der er. Fordi Sofia har lige hørt en lyd. Hvad er det, du har hørt, Sofia? Hvorfor er det altid derfor, der falder ned og perleplade på samme tid? Det var præcis det samme, der skete i går. Da jeg sov, så faldt den der perleplade ned, og en af de her figurer. Ja, der faldt den altså da jeg var alene hjemme i dag, ikke? Så faldt denne her. Den lå på gulvet hernede. Ja, sådan her. Der. Og så gik jeg ind og sov. Så lå den ned på gulvet. Den der faldt ned i går aftes, den der. Med den præcis den samme perleplade. Måske er de nemt ved at falde ned. Dem her? Nej, ja. Mor. De har stået der i mere end en uge, uden at falde ned. Er det rigtigt? Ja, det er først i går, og i dag de begyndte at falde ned. Nu sætter vi dem altså helt inden, på nær den der. Okay, så hvis det sker igen, så er det altså meget mystisk. Ja, prøv at se. Jeg tager os. Så sker der altså mystiske ting i vores hus, vil jeg sige. Okay, jeg tror nok, at hun ændrer sig lidt over, at vi har lagt dem sådan der. Det er fordi, vi skal se, om de falder ned igen. Ja, nu går vi. Jeg kunne sagt lige se, når vi kommer ind, at den der 50 der sidder der væk. Vi er inde på Sofias værelse, og Sofia... Du har ryddet så flot op. Jeg tænkte på, om du vil... Du har virkelig gjort det pænt. Vil du gerne lave flætning? Flætning er på dig? Ja. Det vil jeg da gerne. Jeg har de samme hårstikker, som jeg havde i går. Ja, du har også fået krøllersår, du med det i nat. Jeg har bare lige rejt det, så man kan ikke så godt se det med. Sofia var i bad i går aftes, og så flættede vi en tår, for hun skulle få lidt krøl. Ja, men skal vi ikke vente til, du skal sove med krøllerne? Nej. Vil du have det nu? Ja. Okay. Synes du ikke, vi skal vente, Sofia, med at lave, indtil du skal sove? Jo, jeg sover. Hvad så, Sofia? Den snupper jeg i. Sofia, jeg får faktisk gæster i morgen, og det var meningen, vi skulle spise den morgen, og fik gæster. Hvorfor har du så taget min yndling? Det er ikke mig, der handlede, det er din daddy. Men du må godt smage. Det var ellers meningen, vi skulle gætte den til i morgen. Hvorfor kan du ellers brownie? Ja, det var også din yndlings. Jeg tror, fordi jeg bad far med handle til i morgen, vi får gæster. Den får vi. Okay. Vi får bare gæster i morgen, og så var det bare være rart at have noget hjemme. Eh? Mm. Skal du være balletdanser, Sofia? Ja. Nå, men inden, Malle, inden Sofia får spist alt det her, ikke? Må du så ikke have et stykke kage? Nå, rærfarter. Ja, det skal man altså gøre en gang med. Jeg ved det godt, hun har sådan en stor pels, ikke? Ja, oh, det har hun. Altså hun bliver meget mere hurtig. Hun får meget hurtigere at knude pels. Ja. Men er ikke sjovt, hun kan ikke stå stille, når hun ser med kamera. Jo.
Hun bliver helt, hun begynder at gø, når hun ser med kamera, fordi hun tænker, hun skal have GUD, BID. Ja. Ja, ja. Prøv at se, Milla, hun gør sig til foran kameraet, Thomas, fordi hun vil have GUD, BID. Ja, ja, så Milla er også en rigtig kamera. Ja, hver gang jeg kamera, så siger Milla, jeg vil gerne være på, hvis jeg får en snacks bagefter, for det plejer hun at få, så hun vil rigtig gerne være på, når hun ser med kamera. Fluffy gør, fordi jeg tror, hun ved ikke, hvad hun skal gøre. Nej. Ja. Nå, nu skal jeg altså ud og gå en tur. Yes. Hvem er med at gå tur? Har I lyst, piger, eller er I for trætte? Det er helt i orden, når jeg har været i skole, hvis I ikke orker det, men jeg skal altså ud af noget motion. Kan du ikke stå stille, hund? Og vi kan også sagtens til hundene med at få motion. Er der nogen, der vil med af, piger, eller vil I være alene hjemme? Ja, jeg tør altså ikke være alene hjemme. Hvorfor tør du ikke være alene hjemme, Sofia? Efter det, der skete i går aftes, og det der med Malles perleplader. Malles perleplader på døren. Må jeg lige forklare dig noget? Det er sat sammen med sådan noget. Hvad hedder det nu? Elefantsnot, det falder altså rigtig hurtigt ned, skal jeg. Ja, men også faktisk figurer. Ja, nå, er figurer? Ja, det kan altså godt falde ned, altså. De kan godt selv falde ned, ja. De faldt også ned, da jeg var alene. Jeg tror, de står meget let på et ben eller sådan noget, Sofia. Ja, det er sgu. Du plejer da ikke at være bange for at være alene, skal jeg? Nej, nej. Men havde du da hørt noget går aftes? Ja. Hvad havde du hørt? Helt nøjagtigt. Altså, jeg vågnede i går aftes midt om natten, og så var min datter lige slukket, så der var kommet en svamp, og den blev så ikke sådan helt så meget. Altså, var det bare helt mørkt ude for min dør, så det lød sådan, at der var nogen, der gik ud i gangen. Tror du ikke, det har været Malle, der skulle på toilettet? Mor Malle, hun sov. Nå. Det var midt om natten. Hvordan ved du det, siger Malle? Det ved jeg heller ikke, men jeg tænkte... Du gættede? Du gættede, ja. Hun plejer også at sove om natten. Nå, men altså, vi er så med ud at gå. Det er bare lidt synd, hvis ikke du orker det, Sofia. Men der er altså ikke noget at være bange for i huset. Nej. Vi kunne jo også aftale, at du ringede til os, hvis du er bange for noget. Nå, jeg er jo bange for noget. Hvad er du bange for, Sofia? Jeg er bange for, at det sker igen, mor. Okay. Så er vi lige på vej ud og gå tur. Og Sofia, hun er med, ikke også, Sofia? Ja. Og prøv at se, hvad der skete. Hvad skete der? Jamen, det er med... Du var lidt større. Vil du fortælle det? Ja. Og så da vi var i gang med at tage på, så faldt en perleplade ned på Malles værelse. Bare sådan pum. Men nu har vi altså sat den, så nu hænger den ikke på døren. Nej. Vi skal altså også lige sige, at det, de har sat perleplade op med på døren, er det, hvad hedder det? Det er elefantsnot. Og det hænger altså ikke så stramt og kraftigt fast på døren. Så det falder ned løbende, så nu har jeg sagt til Malle, måske skal du ikke sætte den perleplade op igen på døren. For Sofia bliver så forskrækket, når tingene falder ned, og det kan jeg også godt forstå. Men ja, så Sofia er med ude at gå tur, og skal det være, at vi skal lave noget kreativt, når vi kommer hjem.